Min far har været en slagtjæger. Jeg vil ikke bruge rollemodel, for det hader jeg det ord faktisk, men hans nysgerrighed over for verden, hans lille bibliotek i vores lille toværelses lejlighed på Rensborgsgade. Han var værkmester ved Statsbanerne. Han kørte hver morgen på cykel ind til remissen, motorremissen. Men han havde en bogreol, der var fyldt med god litteratur, og det var meget præget af nysgerrighed efter verden. Han havde bøger om verdenskrigene selvfølgelig, han havde også bøger om steder, han gerne ville til. Han havde Peter Frøken, han havde Kipling, han havde Johannes V. Jensen, han havde masser af ting, som viste, at hans viden, at hans lyst til at vide, var meget omfattende. Jack London elskede han også, ikke? Ja. Og det smittede, tror jeg. Altså, jeg prøver også at finde grunden, hvor det opstår, min nysgerrighed, min rejselyst opstår. Den tror jeg opstår meget i forbindelse med, at man elsker sin far, og man lader sig gerne inspirere. Mm. Ja. Og det har du også beskrevet med stor følsomhed, og du fortæller også, at da han besøgte dig så på Haiti, så gav det mening for ham? Ja, han kom over sammen med min søster, Berit, da han var 85, da han kom over, så ville han over til at besøge mig. Jeg tænkte, det er fandme en anstrengende rejse for ham. Han har aldrig været uden for Europa, han har været på charterferie og så videre, ikke Italien, Frankrig og Spanien. Men han har aldrig været på den anden side af Atlanten. Han har aldrig været over. Så sammen med min søster tog han sig sammen til at komme over. Han ville, han insisterede. Og han forklarede det for mig, der ikke sådan bombastisk. Han var ikke nogen bombastisk mand. Han var en følsom, stille mand. Meget afholdt på remissen. Ja, det var mig at tænke på ham. Ja. Så kommer han over, og så siger han... Ja, Jørgen, jeg har undret mig over, at du absolut skal bo så langt væk fra Danmark, at du absolut skal bo sådan et tosset sted som Haiti. Jeg er nødt til at se det med mine egne øjne. Og det gjorde han. Ja, det er jo skønt. Ja, det er jo pragtfuldt, og det gav virkelig mening. Ja. Ja. Og så sagde han, nu forstår jeg det. Nu kan jeg godt forstå, at du bor her. Der var han blevet godt bebærtet. Ja. Der blev lavet god mad til ham med en kok i huset og så videre. Ja. Han har fået han kunne, og han blev betjent hele tiden. Han sagde, det kan jeg godt forstå det her. Ja.